synes nok, det var lidt mørkt i hallen, der bliver efterlyst over højtaler nu. I KIF Kolding København, så er de meget begejstrede. Og ja. Godt skydende i dag, Anders Grav Martinus. Der har han, skal jeg sige, på egne vej nogle virkelig lange arme, der kan være svære at spille forbi. Ja, hvor spiller han godt, Anders Grav Martinus. Han fortsætter. Anders Martinussen spiller hver. Martinussen. Og B og C på brystkassen, der har fået lidt at tænke over. Ikke mindst fordi Anders Grav Martinussen er også det sønderjyske. Det sønderjyske, der er også et af de hold, de kommer til at ligge og kæmpe med omkring den der